Hej, det er mig, der er Anne. Hvorfor brænder jeg for at hjælpe dig og andre med at finde det rette uddannelses- og jobvalg? Det gør jeg, fordi jeg har været i tvivl. Usikker på, hvilken en af alle de mange retninger, jeg kunne vælge, der var den rigtige. Jeg kender konsekvensen ved at have valgt fejl. Men jeg ved også, hvor vildt det er at vælge rigtigt. At finde det, der følger drømmene og bare giver mening. Og så får jeg simpelthen så meget glæde ud af at se dig nå i mål. Hvis du tænker, at det lyder som noget, vi skal arbejde videre med, så tryk på linket og kontakt mig. Vi høres ved. Hej.